Sif Orellana har skrevet bogen Krudtugler og kanelsnegle. Den kan bruges til at invitere hele familien med i køkkenet. Hun har skrevet bogen i samarbejde med hendes tre drenge, Oscar, Lukas og Noah. Vi har forsøgt at genskabe stemningen i køkkenet, hvor Sif sammen med hendes tre krudtugler laver mad. Bogen er lavet i samarbejde med mine børn, for siden Oscar blev født for 11 år siden, så er der jo kommet to små drenge mere til. Lukas, som nu er 9, og Noah, som er 5, lige blevet det. Og de spiller en meget aktiv rolle i hele tilblivelsen af blandt andet krudtugler og kanelsnegle, også af den nye bog, jeg sidder og arbejder på, der kommer til at hedde Rollinger og Roulader. Og inden længe, så vil jeg lige invitere dem med i køkkenet, så I har mulighed for at se, hvordan vi slår os løs. Hvordan vi for en kort stund forvandler køkkenet til et kreativt laboratorium, hvor vi i dag skal lave nogle boller, som er meget nemme. De er introduceret i bogen her under titlen Verdens nemmeste boller. De tager alt i alt fra man starter til man slutter, cirka 10 minutter at lave. Og deri ligger så en hævetid, som finder sted om natten, når man ligger og sover. Jeg synes lige, at jeg vil fortælle, hvad der er i bollerne, inden jeg kalder drengene ind, og vi går i gang. Og det er egentlig en meget enkel grundopskrift. Der skal 15 gram gær i, og det er lidt, men det er på grund af den meget lange hævetid. De koldhæver jo på altanen eller terrassen i den kolde tid eller i køleskabet, hvis det er om sommeren, man laver dem. Og så skal der en halv liter vand i, og der skal ca. 600 gram hvedemel og 1,5 teskefuld salt. Og ud fra den grundopskrift kan man så selv variere lidt. Man kan skrue en anelse ned fra mængden af hvedemel, og så eventuelt putte lidt spældkerner i. Det her det er nogle parboiled spældkerner, så de er blevet forkogt og bliver rigtig dejligt bløde i opskriften. Så har jeg flagesalt med her. Der kan man jo bruge anden type salt, men det her synes jeg er rigtig lækkert i. Man kan også tilsætte nogle grovvalset havregryn, eller finvalset havregryn. Man kan putte alle mulige andre typer korn i, solsikkerner, hørefrø, hvad man nu måtte have lyst til. Og når man så har formet bollerne, så er det altså et rigtig godt trick at købe noget majsgryn. Man kan også købe majsmel, men majsgryn er lidt mere grovkernet. Og når man så har formet bollerne, kan man lige give dem et let drys med det. Og det giver dem en rigtig flot rustik krumme, som både er lækker at se på, og som også giver en god konsistens, når man bryder brødet. Så mulighederne er mange, men grundopskriften er meget, meget enkel. På 5 minutter kan man lige røre dejen sammen, og den står så på køl, enten i køleskabet eller på altanen eller terrassen. Og når man så har lyst til at lave den, måske næste morgen til morgenmaden, eller til måske lidt brød til aftensmaden, så finder man lige skål med dej frem, som vi har her. Den har været på køl i nat ude på vores terrasse. Og så kan man altså på ganske få minutter lige få lagt dejen op, enten i form af boller eller flyt. Man kan simpelthen også lave et stort brød, hvis man måtte have lyst til det. Det tager ganske få minutter, og så skal det ind i ovnen ved 250 grader. Og have, hvad det nu skal have, alt efter om man har formet et stort brød eller formet boller. Man kan tydeligt se på skorpen, når den er godt gyldenbrun og indbydende og gennembagt. Så det er en rigtig nem opskrift. Og måske skulle vi fortælle, at vi også nu og der bruger den i jeres madpakker. Ja. Er det ikke rigtigt? Og hvad er det, vi gør der? Fordi der er det tit, vi gør et eller andet ved den. Vi putter pølse i og salat. Mm-hmm. Og lidt olivenolie. Ja, det gør vi. Det har vi nemlig faktisk lige gjort i dag. Der har vi lavet nogle sandwiches ud af bollerne, hvor vi har puttet enten lidt god skinke, hvad man nu har lyst til, eller lidt pølse, lidt salat og lidt agurk og lidt olivenolie på, som er rigtig dejligt. Vi kan også putte lidt friske. Hvad det dyr? Ja, det er bogen, hvor der er billeder af jer, ikke også? Nej, det der. Nå, der er kommet dej på bogen. Ja, det var ikke så godt. Bogen er bygget op efter årstidernes gang, og det vil sige, at den består af forskellige idéer, opskrifter og tips, som retter sig ind mod de fire årstider. Og det er afspejlet på forsiden ved, at det ikke bare som så mange andre kogebøger er et stort billede af en ret, men at man forsøger at folde universet ud med forskellige årstidsbilleder og kreative aktiviteter og opskrifter, så man forstår, at man egentlig inviteres indenfor et børnefamilieliv og alt, hvad der udspiller sig i et sådan. Den første del er som sagt ikke sæsonbestemte aktiviteter og opskrifter, mens den sidste del af bogen retter sig ind mod de fire årstider. Og der er det selvfølgelig jul i vinterkapitlet, som får et stort fokus, og efterårsferien i efterårsblokken, som får lov at fylde. Og sådan er det med de andre højtider også, alt efter hvornår de nu ligger på året.
Man kan lægge en klump dej ud på bagepladen. Man kan lige fugte hænderne under hanen, og så putte lidt dej på bagepladen i en bolle, så man lige dupper lidt, så den bliver lidt fladere. Og så er det, vi kan lave pizzaboller. Ja, ja. Med tomat og skinke, og så kan man også putte pølse på, men det har vi ikke lige lidt her. Nej. Så putter vi også lidt ost på og lidt tomater. Ja. Vil du springe over, Nora? Ja. Okay, se, nu har vi alle sammen våde hænder. Undtagen mig. Og så er det faktisk ikke så svært endda lige at tage en klump dej her. Og så forme den som en bolle og lægge den her. Og det klistrer lidt, fordi dejen er jo meget fugtig, men det er ikke så meget, som hvis man nu ikke havde vædet hænderne forinden. Skal jeg bare sidde her? Så er der rigtig gang i den her. Skal jeg bare sidde her? Du skal bare sidde der og følge med og se, om vi gør det ordentligt. Jeg skal også give det stjerner fra 1 til 10. Du må prøve at vurdere, hvor godt vi klarer den. Synes du ikke, det går ganske hederligt? Men de får altså ikke et påske. Nej, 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 nej. Det gør de bestemt ikke. Den her, der har vi lidt, lidt majs, majsgryn. Og der kan man lige give dem et drys af det. Det ser så flot ud, når de kommer ud, hvor de er blevet lidt gyldenbrune og sprækker lidt i skorpen. Og så har det her sådan, lidt rustikke drys af majs. Gryn, som det hedder. Hvis vi skal vise, hvordan man laver en pizzabolle til madpakken, så dupper man den lige lidt, så dejen bliver lidt flad. Og så tager man lidt tomatpuré, som man enten selv laver, eller køber en vældig god en. Se, nu er der kamp til stregen her i forhold til, hvem der kan få lov. Se, nu skal du derover til den her. Okay. Og så pensler du lige lidt. Prøv at vende den rundt, for jeg tror, det sidder mest på den anden side. Meget fint. Måske vi lige frem skulle lave to, fordi nu er der også kommet lidt på den. Så dyppede du den lige igen. Ja. Så kan du lige overdrage den til Lukas, fordi nu synes han, der er det hans tur. Ja. Godt. Det er flot. Så siger vi, at nu har den fået et penselstreg for det. Så kan vi eventuelt putte lidt skinke på. Det kan I også gøre. Ja. Prøv at se, jeg tror, I skal tage det herovre for at få ordentligt fast. Der. Og den her hørte vist med til din, tror jeg. Mm. Så får du også lige et stykke her. Nemlig. Se, om vi kan få fat i det. Så skal der lidt ost på. Mm. Og du kan så være den, der putter det her på til sidst, Lukas. Et lille dryp af det til sidst. Det er nemlig godt. Og hvad med dig? Følger du med, hvad der sker? Det er vigtigt at have en, der holder øje. Ikke? Og se, om vi gør det ordentligt. Er det noget, du kunne have lyst til at have med din madpakke, Noah? Er der ost på? Ja, ja. Det kan du da godt lide. Det bliver pizza. Vi skal det. Har du fået på begge to, Lukas? Ja. Det er godt. Åh, ja. Godt. Omtale det der. Så er de også klar, og så kan det være, at vi skal vise de to sidste. Der skal ikke det der grønne på. Nej, det skal der ikke. Det kan vi lade være at putte på din. Men så den sidste, der kan vi vise, at nu er det jo også sådan, at man nogle steder har eftermiddagsmadpakker med i skolen. Og der skal man jo finde på et eller andet. De kan få børnene et stykke frugt og måske en gulerod eller en humbel eller gurk. Man vil gerne have, at de får lidt gode vitaminer og lidt sundt. Men der skal måske også være noget, der er en anelse mere spændende. Og der kunne man bruge brødet her også. Ja, kan du fortælle os? Jeg kan lægge kanel på, så det smager af sådan nogle kanelboller, tror jeg. Ja. Og det er faktisk ikke kun kanel, der er også noget andet i. Det er nemlig kanelsukker. Ja. Og det har vi fået fra børnehaven. Det vidste jeg godt. Ja. Det er faktisk lidt et trick, vi har lært i børnehaven. Fordi man behøver ikke fylde det med en lækker remors med smør og kanelsukker. Man kan også bare drysse lidt kanel på toppen. Lidt kanelsukker, hvor sukkeren smelter og trænger lidt ned og gør bollen ekstra sød og karamelliseret. Det smager rigtig godt. Og det er igen den helt usunde udgave også, fordi brødet er så fedtfattigt. Og der er jo slet ikke noget fedt i brødet. Man kan putte lidt olivenolie i selve dejen, hvis man gerne vil have det lidt ekstra sådan crispy. Men man kan også lade være. Det smager rigtig godt uden også. Men så er det jo så, at de skal i ovnen. Ja. Og det kunne være, at vi lige skulle gøre det. Merry Christmas, mand. Så sætter vi dem ind her. Ja. Nå, drenge, nu skal I lige give jeres dom. I er jo mine smagsdommer ud i sådan nogle ting her. Hvad smager det godt? Ja. Hvad siger I på en skala fra 1 til 10? 350. 300. Er du helt op på 400? Hvad siger 400. Du? Er du helt også op på 400? Jeg tror, vi skal udvide skalaen. Bare, det er nok for